Endnu en dag. Vi skal have nogle julegaver nu. Skål. Tak. Og den er pakket ind i papir igen. Den er pakket ind i et gammelt blad. I et gammelt blad. Som jo er rigtig godt, fordi det kan ikke genbruges. Nej, og indpakningspapir generelt. Sådan noget glitterpapir, det er ikke genbrugt. Det gør det godt. Et badeforhæng eller nej. Nå, en pose. Det er en mulepose. Det er bare en indkøbspose. I stedet for, at man køber plastik, som er et kæmpe problem, som sviner, når man laver det, og når man skal med det, så tager du bare den der, og den fylder ingenting, når du folder den rigtig sammen. Jeg har allerede en faktisk, så jeg vidste det godt. Det gør. Bruger du den? Ja, det gør. Jeg glemte den faktisk en gang, og der var sådan lidt shit. Det var ikke et safe deterrence moment. Precisely. Exactly. Den vil jeg bruge for morgen. Fedt. God jul.